aften. Velkommen til orienteringsaften Åbent Hus på Vesthimmerlands Gymnasium og HF. Jeg hedder Jette Rygaard, og jeg er rektor her på skolen, og jeg vil vise jer rundt i aften. Og jeg tænker, vi skal starte her i elevernes kantine. Det kalder vi også for badekart, fordi der er kakler på væggene, og Poul Gernes har faktisk lavet det sammen med nogle af vores elever. Vi skal have en rundtur, og jeg tænker, vi skal starte heroppe ved Flyle, fordi jeg har faktisk et par ting, jeg lige vil fortælle om gymnasiet, inden vi går op i lokalerne. Vesthimmerlands Gymnasium og HF, det er en almen gymnasial uddannelse, og det er faktisk sådan, at her på gymnasiet, der har vi to forskellige uddannelser. Vi har STX-uddannelsen, og vi har HF-uddannelsen. Begge to er boglige uddannelser, det er studieforberedende uddannelser, og det vil sige, at når man har et eksamensbevis fra os, så er man klar til at læse på en videregående uddannelse. Der er lidt forskel på de to, og det vil jeg lige vende tilbage til om et øjeblik. Udover at være studieforberedende, så er uddannelserne også almendannende, og det betyder faktisk, at vi laver en hel masse aktiviteter, både i undervisningen og ved siden af undervisningen, som er med til at danne det hele menneske. Vi har masser af sportsaktiviteter. Vi har måske landets største gymnasiekor. Vi har faktisk 60 elever lige nu, og der er en begrænsning på grund af corona. Vi har en hel masse kultur, og så har vi selvfølgelig studieture osv. Hvis vi kigger på de to uddannelser, så er de begge to funderet på, man kan sige, fire søjler. Der er både naturvidenskab, der er humaniora, der er samfundsvidenskab, og så er der de kunstneriske fag. Jeg tager lige og vipper den her væk. Og så vil jeg først fortælle lidt om STX. STX er en uddannelse, hvor vi har fem forskellige studieretninger. Og det gælder for alle studieretningerne, at der er nogle fag på A-niveau, men også at der er en hel masse fag, som er de samme, uanset hvilken retning man vælger. Det man har sådan det samme fundament, og så er studieretningerne der, hvor man specialiserer sig. I den studieretning, der hedder sundhed og biotek, der har man biologi og kemi. Biologi på det højeste niveau, og kemi på det næsthøjeste niveau. I den, der hedder videnskab og teknologi, der har man matematik, fysik og kemi. Og man kan sige, at de uddannelser der, de lukker simpelthen dør op til samtlige videregående uddannelser inden for de naturvidenskabelige fag. Det er uanset, om man vil være ingeniør eller dyrlæge eller atomfysiker, eller om man vil arbejde med sygeplejerske jobbet. Så har vi to forskellige inden for samfund og verden. Det er samfundsfag og matematik, eller samfundsfag og engelsk. Og går man over i den retning, så er det klart, at vil man være dansk ambassadør i Frankrig, så er det en fin retning. Det er det jo, at det også handler med sprog, men det er klart, den er også rettet mod jura og en hel masse af de erhvervsfaglige retninger. Sprog og kultur, det er engelsk, fransk og samfundsfag, eller engelsk, tysk og fransk og samfundsfag. Og den handler jo simpelthen om, at man skal lære noget sprog og samtidig en kultur i det land, man arbejder med sprog fra. Den sidste studieretning, det er musik og kreativitet. Det hedder musik og engelsk på A-niveau. Uanset hvilke af studieretninger man vælger, så har man 4-5 A-niveau-fag. Og hele gymnasietiden, den tager 3 år. Og som jeg har skrevet her, den giver adgang til samtlige videregående uddannelser. Det er simpelthen det bedste kort, man kan have på hånden, hvis man skal læse videre. Det er den røde studenterhue. Så bladrer vi lige en gang her. Og så kommer vi til den blå studenterhue, nemlig HF. HF er lidt anderledes bygget op. Det er en 2-årig uddannelse, og der er to forskellige fagpakker at vælge mellem. HF har enten pædagogikfagpakken, som har samfundsfag B og psykologi C, eller sundhedsfagpakken, som har biologi B og idræt B. Og som I kan se, så er der ikke A-niveauer. Der er kun et A-niveau-fag, det er nemlig dansk, man har på A-niveau. Men HF er også 2 år, og derfor kan man ikke nå de samme niveauer. HF, den giver adgang til alle professionsrettede uddannelser, afhængig af, hvad man har af fagpakke. Og det betyder altså, at man har mulighed for at læse på erhvervsakademier eller professionsskoler, og vi undervejs toner de her to fagpakker
efter, hvad man kunne tænke sig bagefter at læse. Begge forløbene handler, eller har også indlejret nogle projekt- og praktikperioder, så man får lov at smage lidt på, hvad vil det sige at arbejde som, og det kunne være, hvad vil det sige at arbejde som fysioterapeut, eller hvad vil det sige at arbejde som lærer, eller socialrådgiver, eller pædagog. Så der er masser af muligheder. Den her sundhedsfagpakke er i øvrigt også rettet mod uniformsuddannelserne, militæret og politiet. Så der er masser af muligheder inden for de professionsrettede uddannelser her. Jeg kunne godt blive ved i lang tid, men det vil jeg ikke. Fordi nu tror jeg, at tiden er kommet til, at vi skal rundt og se gymnasiet, og vi skal også møde nogle af dem, der rent faktisk arbejder med de her fag i hverdagen. Så hvis vi går rundt om hjørnet her og går op ovenpå, så tænker jeg, at vi kan være heldige at møde måske både en lærer og nogle elever. Og vi lister her om bagved, langs med alle dørene, hvor klasselokalerne er. Og så går vi op ad trappen. Der har vi sådan et arbejdsområde op. Og nu skal vi se, når vi nu kommer herop. Det er et område, hvor nogle af eleverne samtidig spiser deres madpakke, men jeg vil sige, langt det meste af tiden, så er det her, de sidder og arbejder. Der kan være gruppearbejde, men der kan også være nogle mellemtimer, så sidder man og forbereder sig her. Og jeg tænker, at vi går over og lukker op og banker på herover og hører, om der er nogen, der vil fortælle os lidt om nogle af fagene på gymnasiet. Så nu skal jeg bare se, at vi banker lige på her ind ved anden X. Goddag, Christoffer. Goddag, ja, jeg siger først lidt, men egentlig er det Johan og Signe. Så skulle vi være live igen. Nå. Det lyder som der er der nogen, der lige vil skrive om, I kan høre noget, hvad der bliver sagt? Ja. Jeg kan se, hvis de skriver her. Hørte I det, vi sagde? Eller? Kan I høre det, vi siger nu? Hej. Jeg kan se, der er nogen, der smitter ikke nogen, der svarer. Nå, vi satser på, kan I høre, hvad vi siger? Så prøver vi at fortsætte. Jeg tror ikke, de hører, hvad vi siger, så vil de svare. Vi går ud og finder den. Ja, nu virker det godt. Vi er klar. Vi kører det næste sted hen. Fint. Okay. Tak for det. Vi har lidt tekniske vanskeligheder, kan vi se, men vi fortsætter nedad, og nu går vi her ovenfor og kan kigge ned i badekart. Men vi fortsætter hen rundt om hjørnet, fordi der har vi naturvidenskabsafdelingen, og en af lærerne vil fortælle os noget om geografi. Og vi passerer her. Det kan være, vi lige skal stoppe op og kigge hernede i bunden. Der er der et meget fint billede med et træ. Det har eleverne lige lavet for 14 dage siden sammen med to kunstnere. Så vi har sådan masser af kreative folk, der kommer her på gymnasiet. Når vi nu kommer nedenunder om lidt, så kan vi kigge lidt bedre ind i hallen hernede for enden. Der har vi alle mulige idrætsaktiviteter nede. Men herinde, der har vi Solvej. Og Solvej, du vil fortælle noget om naturgeografi. Det vil jeg. Hej med jer. Jeg er i naturgeografilokale, det her oppe på første sal i 224. Og jeg vil fortælle jer lidt om, hvad naturgeografi det handler om. Vi arbejder med forhold mellem jorden og mennesket. Og vi undersøger, hvordan man indgår i sådan en, eller hvordan jorden og mennesket indgår i sådan en gensidig påvirkning af og afhængighed af hinanden. Og der må vi jo indrømme, at mennesket, vi er meget mere afhængige af jorden, end den er også. Og det er noget af det, som elever, nu er det jo ikke i dag, der er fuldstændig tomt, kan man se her i lokalet. Men normalt, så er eleverne jo her i lokalet sammen med mig. Og det vi arbejder på, det er altså at undersøge, hvordan vi på en bæredygtig måde kan opføre os ordentligt, sådan vi kan få en, ja, vi kan udnytte og bruge de ressourcer, der er, men vi skal også passe på jorden til de fremtidige generationer. Jeg har skrevet her på tavlen, og nu skal I ikke sidde og læse det, men I kan lige se det. Jeg har skrevet nogle af de forløb, vi arbejder med på de forskellige niveauer. Der er en del elever, der har naturgeografi på C-niveau i 2.G. Der har vi sådan lidt basis i, hvad naturgeografi handler om. Og så kan de vælge at naturgeografi op på B-niveau i 3.G. Og der arbejder vi med nogle langt mere komplekse problemstillinger. Men hvis I lige kigger her i 2.G, så kunne man arbejde. Det her er faktisk den plan, jeg følger i år. Vi har arbejdet med jordens indre, hvor vi har kigget på de risici og ressourcer, der er forbundet med det. Risicien, det er for eksempel jordskælv og vulkanisme. Vi har undersøgt densitet af bjergarter for at kunne forstå, hvordan pladeteknik det opstår. Vi har undersøgt jordens ressourcer med fokus på plast. I den forbindelse der har vi været på virksomhedsbesøg ude ved Genplast i Farsø, hvor Stig Nielsen
har fortalt os om, hvordan man kan genanvende plastik, sådan vi får lidt hold på den her enorme ressourcespild, vi har. Eleverne har så, da vi kom tilbage i laboratoriet, undersøgt de mest, 7 mest anvendte plastikformer og se på deres forskellige egenskaber. De var faktisk også i gang med at lave deres egen plast. Og selvom det var noget, man kunne spise, så smagte det altså ikke super godt, men de smagte på det, de fleste af dem. Vi lige nu, der er vi i gang med global opvarmning, og jeg stiller sådan lidt det provokerende spørgsmål, hvad angår det mig? I dag har vi haft besøg af en klimaforsker, som har været ude på et besøg, eller herude ved os, og han spurgte de unge elever, er I bange for klimaet? Er det noget, der skræmmer jer? Fordi det bliver det lidt i medien, den her skræmmekampagne. Og så siger eleven, nej, det er det ikke. Men for vi når derhen til, at vi forholder os kritisk til, hvordan vi skal opføre os, men også undgår, at vi får sådan en skrækkampagne, f.eks. om klimaet, så skal eleverne blive bevidste om, hvad er det, vi kan gøre, for at vi opfører os ordentligt. Og hvad er det, vi også skal tage hensyn til, så vi ikke kommer til at gøre dem galt. Så jeg håber meget igennem undervisning i naturgeografi, at de bliver sådan meget mere bevidste og kan indgå i nogle kvalificerede dialoger, når de kommer ud i samfundet. Det er jo det, vi arbejder på. Bare lige kort, inden jeg går videre til at vise lidt om øvelserne. Når man så kommer op på B-niveau, så arbejder vi lidt mere komplekst sådan på tværs af de forskellige faglige områder. Vi startede i år med at arbejde med, hvordan kan man overleve på stillehavsatollerne. Der har det både noget med klimatologi og hydrologi og demografi. Der er mange forskellige forhold indover. Så har vi været i gang med at arbejde med, hvorfor der er så stort et politisk fokus på Arktis. Vi har set på isens afsmeltning, vi har set på handelsruter, vi har set på politik. I øjeblikket der er vi i gang med den her, der hedder er bæredygtige fødevarer en utopi. Der kommer vi langt omkring igen. Vi skal faktisk også ud og se et biogasanlæg, hvor man skal se på, når vi nu har en produktion af madvarer, som vi jo skal have i et vis omfang, kan vi så gøre noget for at reducere metanudslippet. Og vi skal lidt senere arbejde med Afrikas Horn. Men nu vil jeg godt lige vise jer bare et lille udsnit af de øvelser, vi laver her i geografi. Jeg har et helt baglokale herinde bagved, fyldt med rekvisitter, og I kan også se, at der er en masse hernede bagved. For noget af det, der er i faget geografi, det er, at man skal lave mange øvelser. Det udgør faktisk 20% af undervisningstiden. Den første her, den viser, hvis jeg lige tager den her af. Her kan man komme til at undersøge vandets kredsløb. Det er faktisk en meget simpel forsøgsopstilling, hvor ved at placere nogle isterninger og ved at opvarme det her drivhus, så kan man se, hvordan vand det bliver fortættet og stiger til vejrs og falder som nedbør. Den næste øvelse her er en, vi bruger. Nu har jeg snydt lidt, det gør man jo på tv. Jeg har ikke puttet vand i, for simpelthen ikke at bruge den her kalkprøve, når det ikke er et rigtigt forsøg. Men der går vi simpelthen ind og undersøger først, hvad er porositeten i sådan en kalkprøve. Og så har jeg en kalkprøve heroppe i sprøjten, som er fyldt med olie. Så finder vi ud af, hvor meget olie kan der egentlig være inde i en kalkprøve. Så kan vi beregne indvindingsgraden af olie. Det næste, jeg har stillet op her, det er en model. Vi arbejder meget med modeller i naturgeografi, hvor man kan se pladetektonik, de forskellige plade grænser kan vi undersøge den her. Vi laver også en øvelse, hvor vi ind og måler på densiteten af forskellige bjergarter. Og lige til sidst har jeg bare stillet pyranometer frem og det infrarødt termometer. Det bruger vi, når vi undersøger strålingsbalance og albedo i sådan en klimamæssig sammenhæng. Det var et udsnit af det, vi laver i naturgeografi. Tusind tak, du var her. Supervej. Hold nu op. Der er både til den ene og den anden interesse. Vi fortsætter lidt hen ad gangen, stadigvæk på gangen med naturvidenskab, og prøver at se, om ikke vi har nogle flere lærere her i aften. Det ved jeg jo faktisk, at vi har. Så vi fortsætter hen. Det kan være, at jeg lige skal stoppe her og se. Vi har faktisk meget stor fokus. Det her det er en spejling. Mi er spejlet ned i UI, og det er helt bevidst, der kun er lys på det nederste. Vi sætter meget stort fokus på os og fællesskabet, og ikke så meget på mig. Lad os lige læse hen her og kigge. Når vi nu kommer forbi her, så kan I her ind til siden se nogle af de pokaler, vi har hentet hjem fra alle de mange turneringer, vi har været med i undervejs. Der er løbende en opfyldning af dem. Og nu banker vi på her, og så går vi en tur ind i fysiklokalet eller matematiklokalet. Frederik, fortæl os. Jamen, velkommen til fysiklokalet først og fremmest. Det er ligesom herinde, at vi tillader os selv at være rigtig nysgerrige. Det er herinde, vi tillader os selv at forundre os lidt over, hvor fantastisk smuk naturen er, og hvor fantastisk kompleks naturen er. Det er her, hvor vi stiller hinanden alle de spørgsmål, som vi
jeg måske med årene lidt har opgivet at finde svar på. Altså sådan nogle spørgsmål, som måske er forankret i vores hverdag, som hvordan fungerer wifi egentlig? Hvordan kan det være, at der er alle mulige information op i luften, som vi kan få ned på vores computer, uden nogensinde til synligheden af fysisk forbindelse? Ja, hvordan kan det være, at jeg har en eller anden lille lygte på min cykel, som når hjulet drejer rundt, så kan den blinke, uden der er hverken batterier i eller nogle ledninger til? Hvordan kan så være den her lygte til at blinke, når mit hjul det drejer rundt? Eller hvordan kan det være, at himlen er blå og solen er gul? Det er et spørgsmål, som jeg måske har opgivet lidt at finde svar på med tiden, med årene, men som stadigvæk egentlig fylder i vores sind. Eller det kan også være større, mere sådan samfundsrelevante spørgsmål, som hvordan løser vi den her klimakrise, vi står overfor? Eller hvordan kan vi kurere kræft? Eller hvordan kan vi styre en eller anden robot, vi har sendt til Mars, uden vi selv kan komme derop? Eller bare, hvor kommer universet egentlig fra, og hvad består det af? Alle sammen spørgsmål, som vi kan stille hinanden. Og de her spørgsmål ville selvfølgelig ikke have særlig meget værdi, hvis ikke vi også samtidig søgte at løse dem. Altså søgte at finde svar på de her spørgsmål. Og det gør vi i fællesskab, kan vi svare de her spørgsmål. Og det kan godt være, at alle spørgsmål ikke har et direkte svar. Altså det vil måske være for meget for langt, at vi i løbet af første uge af gymnasiet kunne løse klimakrisen. Men så kan vi forhåbentlig finde nogle skridt derhen imod. Men ligegyldigt hvad spørgsmålet er, så har vi typisk to tilgangsvinkler til det. Vi kan enten prøve at opstille et eller andet forsøg, et eller andet eksperiment, som kan prøve at belyse den her natur, vi prøver at forklare. Og det kunne være, at der er en elev, der har spurgt, jamen, hvordan kan det være, at man kan få lyd ud af sådan en guitar her, hvis man spiller på nogle strenge. Og så kunne man opstille et eller andet forsøg, det er nogle elever, der har gjort, hvor man skal lære det her forsøg op på en større skala, og så prøve at undersøge, jamen, hvad foregår der egentlig sådan mere fundamentalt i sådan en guitar. Og hvis ikke vi kan klare det med et forsøg, jamen så kan vi prøve at forklare det med nogle formler måske. Og nu hvor jeg har jer, apropos formler, jamen så lad mig også lige snakke om det andet fag, matematik. For matematik det er super relevant, både fordi det kan hjælpe de andre fag, som fysik og biologi og kemi eller samfundsfag. Og fordi det også er super relevant på de videregående uddannelser. Så der er rigtig, rigtig mange videregående uddannelser, hvor man ikke kommer uden om matematik. Om så skal være ingeniør eller læge, eller om man skal være økonom, så er matematik super relevant. Så derfor bruger vi meget tid i matematik på at regne opgaver, der kan prøve at hjælpe nogle af de andre fag, prøve at belyse virkeligheden. Matematik er også et fag i sig selv, hvor vi ikke er tilfreds med at få at vide, at vi skal regne en opgave ved at bruge den her og den her formel, og sådan er det bare. Matematik er også et fag i sig selv, hvor vi prøver at bevise, at de her formler og de her metoder, vi bruger, de er faktisk rigtige. Og det er måske det fællestræk, vi har fra matematik og fysik, hvor vi her på gymnasiet ikke længere er tilfredse med at få at vide, sådan er det bare. Vi vil undersøge, hvordan kan det egentlig være. Og det kan vi bruge rigtig mange timer på at finde ud af herinde. Det går der mange timer med. Rigtig spændende, Frederik. Du er nødt til lige at fortælle os, hvad er det, der bipper derovre hele tiden? Der er nogen, der har været ved at opsætte et forsøg, hvor de prøver at måle noget radioaktivitet. Hvor radioaktiv er den kilde, der står der. Okay. Jeg kan se, der er mange forsøg i gang. Der er både nogle Mars-robotter, som vi snakkede om. Der er også noget bagved, hvor vi prøver at bevise, at lys i virkeligheden er nogle bølger. Der er en kigger, som vi kigger op ud i universet og ser, hvad sker der egentlig derude. Yes. Tusind tak skal du have. Så lidt. Og rigtig god fornøjelse derude. Vi går en tur længere ned ad gangen. Og hvis nu det havde været lyst udenfor på det her tidspunkt, så ville man kunne se hernede for enden af gangen, der har vi udsigt over vores multibane, hvor vi har sådan kunstgræs på, og hvor eleverne, måske ikke lige om vinteren, men i 2/3 af året, bruger deres frikvarter på at spille, og hvor man i idrætstimerne laver rigtig, rigtig mange aktiviteter. Vi går lige det sidste stykke ned her af naturvidenskabsgangen, og så banker vi på inde ved Finn. Finn, han vil også fortælle os noget. Hej Finn. Hej. Hvad så? Du har også noget opstilling her. Ja, jeg er jo biologi- og kemilærer, og i stedet for at fortælle om, hvad biologi og kemi er for noget, så vil jeg fortælle om noget, vi lavede sammen med nogle elever i tirsdags, hvor vi skulle prøve at bestemme alkoholindholdet i forskellige drikkevarer. Og det gør man ved hjælp af det fine apparat, der står her, som hedder en gaskromatograf. Man sprøjter simpelthen en smule af sin alkoholblanding, hvad det nu måtte være, i apparatet, og så kommer der resultatet ud på computeren i form af den her slags bjergdiagram. Og den top, vi ser her i midten,
det er simpelthen, hvor højt toppen er, eller hvor stor toppen er, et mål for, hvor meget alkohol der er. Det har vi prøvet med forskellige blandinger, vi selv har lavet, og så kan man se, jo mere etanol, altså alkohol, jo højere bliver toppen. Og når vi først har den her sammenhæng, så kan vi undersøge, passer det nu, der står på flaskerne, som vi har her. Men alt det her, det starter egentlig meget tidligere, fordi hvis vi går herover, så ser vi, nogle af mine gamle biologielever, de bryggede øl, som I ser her. Og jeg har også haft et hold, der bryggede æblecider, som I ser ved siden af, fordi de ikke brød sig om øl. Problemet er, når man brygger selv, det er jo, at man ikke ved præcis, hvad alkoholindholdet er. Så derfor kunne vi jo ved hjælp af gaskromatografen simpelthen måle, hvor meget alkohol var der i den her hjemmebryggede æblecider eller øl. Så det var noget af det, vi gjorde i tirsdags. Noget andet, vi gjorde i tirsdags, det var også at destillere, simpelthen hælde øllen op i apparatet her, eller æblecider. Så varmer man op, så kommer det rene alkohol ud i den anden ende, og så kan vi simpelthen måle, hvor meget alkohol er der i vores prøve. Det sidste her, det er jo eksempler på det, man kalder analytisk kemi, hvor man undersøger fødevarer, eller i det her tilfælde drikkevarer, for en eller anden indholdsstoffer. Selve bryggeprocessen derover, det er både noget, man kan lave i biologi og kemi. Jeg har typisk gjort det ofte i biologi. Men det er eksempler på nogle af de ting, jeg har beskæftiget mig med i biologi og kemi. Var det stærkt øl, de bryggede? Nej, det var det ikke. Det var det ikke. 6, okay. Nogen procent. Okay. Så. Tusind tak for det. Ja, tak fordi I kom på besøg. Vi og fortsat god tur. Jo, tak. Nu har vi set efterhånden ret meget naturvidenskab. Og nu går vi nedenunder og ser noget helt andet. Fordi vi har jo selvfølgelig meget andet naturvidenskab. Vi har diskuteret lidt, hvordan viser man franske og italienske verber frem. Det er ikke helt så nemt at vise frem, som det er at vise nogle forsøg i naturvidenskab. Men vi vil gøre forsøget alligevel. Så nu går vi hen til trappen her. Man kan sige, det er hjertet af gymnasiet. Og så går vi ned og besøger nogle franske elever, som vil fortælle lidt om, hvad de laver med fransk grammatik, tror jeg. Vi går ned her, og på væggen herovre bagved, der har vi vores store Per Kirkeby-maleri. Som sagt, så er det her det centrale område. Man kunne godt sige, det var det hjertet af gymnasiet her på den trappe her. Og hvis vi drejer rundt her, nu er der ikke faktisk slet ikke nogen inde i hallen i dag, men Mads, han er her. Så Mads, han vil fortælle noget om fransk. Ja, jeg ved, mine elever, de vil blære sig. Ja. Bonjour. Jeg tror nu, det er aften, Jonas, så bonjour. Ja, det kan I se. Det er vi ikke spor overrasket over, at vi havde en lille dialog her. Vi havde nemlig skrevet bonjour og bonsoir, så velkommen til, og goddag eller rettere god aften. Hvis man starter her på gymnasiet og vælger andet fremmedsprog fransk, så er udgangspunktet, at vi godt ved, at man ikke har haft det før. Man vælger jo ikke fransk i folkeskolerne her. Og derfor starter man helt fra bunden, og noget af det, vi starter med, det er interessen for de nye lyde. Og det har vi lige et eksempel på her, og det vil mine elever vise. Ja, vi har sætningen her for oven, og bon, bon, blanc. Ja,